Vi vil bevise sætning 2,4, som er arealfunktionen. Sætningen den lyder, at arealfunktionen for en kontinuær funktion fx er differentiabel, og det gælder, at ax er lige med fx. Ax er altså stamfunktionen f. Definitionen med arealfunktionen f er kontinuær og differentiabel funktion, og den er defineret i interval a til b, som er her til her. Vi starter med at se på en ikke negativ voksende funktion fx, som er her. Som er den her med. Eftersom at vi ikke kender vores værdi for b, kan vi ikke beregne hele arealet under grafen, som her. Men kun den del herover. Vi har en x-værdi, og for at finde b-værdien, så kan vi sige, at den må svare til x plus delta x. Og så så har vi lavet en overvejelse, som viser os, at den mindst mulige, eller det mindste areal, vi kan finde, det er det herinde, og det største mulige er hele den røde her. Og det kommer an på, hvordan grafen den former sig i området delta A. Og vi vil nu benytte trætrinsreglen, og vi starter med det første punkt, som er her, hvor vi skal finde sekantens hældning. Og det gør vi ved at sige delta A over delta x, og det kan også skrives som A parentes x minus delta x minus ax over delta x. Punkt 2, det er vi nødt til at springe sådan nogenlunde henover, fordi vi ikke kender værdien af ax. Vi kan derfor ikke reducere mere. Men i stedet for, så laver vi et alternativt punkt og kigger på overvejelsen fra tidligere. Og det vi starter med at gøre, det er, at vi dividerer med delta x på begge, eller på under alle sammen. Og når vi gør det, så vil delta x gå ud på hinanden, og det gør de også derovre. Så der kommer til at stå f af x større eller lige med, mindre eller lige med delta a over delta x, større eller lige med f parentes x plus delta x. Så springer vi til trin 3, hvor vi lader delta x gå mod 0. Først i den her op, hvor vi før havde delta x til at stå her, så har vi nu skrevet 0, fordi den går mod 0. Og det vil sige, at der kommer til at stå sådan her. Og det næste vi så gør, det er at lade det andet delta x gå mod 0. Og ud af det, så får vi, at det giver f af x. Og det var sådan set også det, vi skulle bevise i sætningen, at som vi har heroppe, at det gav f af x.